Hvad så? Andy Fox her, og velkommen tilbage til en anden Euro Truck Simulator 2 video. Oh yeah, jeg tog en lastbilkøretur den anden dag til McDonald's. Den blev fint, jeg fik nogle penge, og jeg fik noget XP, men jeg synes, vi skal vælge et nyt job af, synes du ikke? Jeg har kørt, i mellemtiden har jeg kørt lidt rundt. Jeg har været derovre, herovre, jeg har været lidt herovre. Hele vejen herovre, jeg har været i København, Padeborg, Berlin. Jeg har rigtig været nede i Tyskland endnu, men jeg har brugt meget min tid på at køre rundt i de nordiske lande. Jeg tænker også på at tage herover på et eller andet tidspunkt. Jeg tænker, jeg kan tage det over fra Linköping. Eller jeg kan tage fra Padeborg hernede, eller fra Berlin hernede et eller andet sted. Og jeg tænker, at vi skal til Tyskland i dag. Fra Danmark i stedet for. Det har vi ikke rigtig prøvet for. Det vil jeg gerne prøve nemlig. Så lad os tage et hurtigt job, og lad os se, hvad vi kan komme henad. Lad os se fra Aalborg måske langt op. Måske Padeborg. Der kan vi køre til Amsterdam. Det er det der en tur, synes jeg. Liverpool, der skal vi hele vejen over. Der skal vi til Esbjerg, så skal vi lande derover. Der er sgu også lidt langt. Eller så skal vi køre hele vejen til Belgien. Hold op, det får jeg også 11.000 for. Der er som sikkert kun, er det, når 15 per kilometer hvor langt. Der er 10 timer in-game naturligvis. Altså, den vil have til at køre derop og derhen. Jeg ved ikke, om jeg er mere for at køre til Storbritannien. Jeg ved faktisk ikke, hvad de skal med appelsiner, men altså, den sag, den tid. Jeg synes måske, at vi skal tage den der og køre hele vejen til Belgien. Det er en lidt lang tur, og det bliver måske også en lidt lang video. Men I kan altid spole i den, hvis det bliver kedeligt. Vi er som regel altid noget snart ramt. Så hvad skal vi køre for en lastbil? Det ser ud til, at vi skal køre en Renault. Åh nej. Hvad er det her? Det er en Scania, og det er en Volvo. Jeg vil helst køre Volvo, men Renault, det går ind. Vi tager den. Okay, lad os se, hvad vi skal. Jeg nåede ikke se, hvad vi skulle køre med. Det er også vigtigt for mig, synes jeg. Og hvor meget vi skulle køre med. Det kigger vi lige på. Okay, lad os lige se, hvor meget vi skal køre med en gang. Vi kører med ost fra Padborg til Lig, og vi skal køre fra kl. 20 til kl. 2 om natten. Og vi får 11.000 for det. Åha, jeg kan næsten ikke sige nej. Lyset skal være på. Ups, forkert. Så er vi ned igen. Yep. Jeg tror, vi er klar til at køre. Og vi skal køre nu. Det har jeg ikke prøvet før. Så ser vi kører den af. Hvor skal vi køre hen? Altså, jeg tænker på, hvilken vej. Derovre gætter jeg på. Eller derovre. Det kan godt være, det er derovre. Vi prøver herovre. Jeg kører altid parkeret til at starte med, så lad os køre den modsatte vej af den, jeg rent faktisk ved at køre. Og lad os se, om det virker. Jamen gud. Okay, det er godt, at vi ikke har kørt den anden vej. Så er vi sikkert noget blind eller sådan noget, ligesom vi plejer at gøre. Okay, lad os se. Vi skal bare køre lige ud. Hov. Jeg synes altid, at traileren den hægter sig på her. Jeg fatter ikke, hvorfor det er så dumt. De map creators, der har lavet det her map her, har virkelig ikke lige tænkt sig om, når det kommer til det her stykke af mappet. Okay. Nice. Så er den der. Oh, wow. Lidt af en humpel der. Skal vi lige passe lidt på. Den her lastbil, ikke? Jeg tror, den bliver et skrummel at køre med, fordi at jeg ved ikke, har jeg tænder, så vi bare køber ud. Den kører lidt langsomt, kan jeg da? Den er lidt langsom i optrækket, men der er ikke så mange hestekræfter, som de fleste af de andre lastbiler, vi kører med, har. Men når man først har grebet det, så kører man hurtigere i fart. Så må jeg ikke, om vi ikke skulle komme godt afsted med den. Og hvorfor skal vi køre ind i Danmark, når vi skal ud af Danmark? Vi skal altså køre ind i Danmark, næsten til Esbjerg, og så køre ud igen. Jeg ved ikke hvorfor. Det virker for mig ikke logisk, men okay. Hvis den vil have det, så skal vi selvfølgelig lige køre 50 km/t på motorvejen. Det vil være lidt skidt. Så, vi skal op på de 80 km/t. Sorry. Simpel. Men næste uge skal I ikke regne med, at der kommer ret mange videoer. Ikke at der laver også mange videoer i forvejen, men nu har jeg jo sagt hvorfor. Mine eksamener, de kommer til at skyde lidt plads ind. Og her på tirsdag skal jeg ud og lave noget arbejde for en stofbutik, som jeg har fået et kind of web administrator deltidsjob hos. Og det er jeg meget, meget tilfreds hos. Så jeg kommer nok ikke til at lave særlig mange videoer næste uge. Eller næste uge igen.
Men weekenden regner jeg med at lægge ud tre fire videoer hver weekend. Mindst. Måske mere. Bare for at holde jer beskæftiget. Og det er simpelthen bare for at passe ind i min kanal, og fordi jeg kan lægge video ud hver dag. Den her video kommer nok muligvis ud enten her torsdag eller fredag. Og så kommer der en 3-4 videoer ud her i weekenden, hvis jeg da husker at få dem lavet. Jeg regner med at lægge noget Minecraft ud, hvis jeg får lyst, han har sagt. Fordi for tiden har min lyst ikke været til særligt stor for Minecraft, så det kan godt være, at jeg lægger noget... Jeg har en CSGO-video, en gammel indlægning, som jeg måske gerne vil have ud, som det godt kan komme ud. Den er god nok alligevel. Det er et ret episk spil, hvor jeg får næsten ace 2 gange med Nova. Ja. Silver 2. Jeg er så Silver 3 nu. Så... Altså, det er mit spil med Nova, det har da gået lidt igen. Men lad os se, hvad det bliver bedre. Ellers kan det godt være, at jeg lægger lidt mere Game Dev Tycoon ud. Jeg lagde spillet ud for lang tid siden, og altså, det blev ikke rigtigt til så meget mere end en episode. Så det kan godt være, at der kommer en mere episode ud. Ellers så finder jeg et helt andet spil, som jeg også er i gang med at lave videoer med. Jeg har jo en hel masse små serier kørende, og det er det. Efterhånden så tror jeg måske, at det er mit... min kanal er ved at være kendt for, at jeg har lige her små serier kørende på en gang. Jeg har alt for mange hænder i kagedåsen. Jeg mener måske også, det er lidt for meget nogle gange. Jeg kan godt klare mig med 2 serier, og når jeg så tænker, nu laver jeg Breaking Point på den her serie, så laver jeg, begynder jeg på en ny serie. Og sådan gjorde jeg en gang, men jeg får ikke nok audience! Åh ja, jeg skal ned fart. Okay, audience. Jeg får ikke nok audience, når jeg laver så få videoer på en gang. Så jeg har lige her hænder i kagedåsen for at lægge mere content ud. Og det virker. Det virker. Så håber jeg selvfølgelig, at jeg kan lægge nogle videoer ud af. Nu får jeg snart nogle flere spil. Who knows? Jeg har planer om at lægge lidt mere Sims 4 ud. I kan godt huske, at jeg har lavet en elendig anmeldelse på Sims 4. Jeg har taget nogle af de ord igen, eftersom der kom en masse patches, der fixede nogle af de problemer, jeg sådan kom frem med. Men så jeg begyndte at spille det lidt igen. Men enten det eller SimCity. En gang der lavede jeg jo meget SimCity. Jeg fik copyright strikes på min video, fordi at de idioter, der sidder inde hos Maxis og har lavet SimCity, har copyrightet deres soundtrack fornuftigt nok. Men vi lige kan tænke på det er, at alle gameplayers, så sådan nogen, der laver gameplays på det her, de er nødt til at tage deres musik af videoerne. Så. Og det var unødigt lige at fortælle til os. Men jeg tror, de har taget nogle af de her strikes igen. Min copyright strike blev i hvert fald reclaimed af dem, så... Jeg går ud fra, at der kom nogle ændringer af deres jula, men... For en sikkerheds skyld, så tager jeg musikken af. For en sikkerheds skyld. Dog så har de... så er soundtracket til SimCity faktisk godt. Altså, hvis der er nogen af jer, der har hørt det. Jeg hører meget soundtracks. Og ja, jeg har dagens spørgsmål. I kender jo min daglige rutine. Når jeg laver Eurotruck simulerede videoer, så kommer jeg med dagens spørgsmål. Og dagens spørgsmål er, er der nogen af jer derude, der hører gameplay soundtracks, altså fra spil? Du ved, jeg hører meget soundtracket fra CSGO, og jeg hører meget soundtracket fra GTA 5. Og hvis I så hører soundtracks, hvad for nogle soundtracks kan jeg så godt lige høre? Det vil jeg gerne vide, comment down below. Normalt er der ikke ret mange, der kommenterer på de her ting, men jeg sætter pris på hver gang, der er nogen, der gør. Og nu er der ikke generelt set så mange, der kommenterer mine videoer igen. Jeg får dog mange likes. Jeg får også sådan manageable visninger efter hvad det er jeg lægger ud, og hvor meget af det jeg lægger ud, og hvor mange subscribers jeg jo egentlig har. Jeg arbejder selvfølgelig på det samme som alle andre YouTubers, jeg arbejder på. Jeg vil op i subscribers. Men det jeg tænker mest på, sådan, når jeg laver videoer, det er at jeg skal lave videoer som I gider at se på. Jeg tænker på min lyd er i orden. Min lyd er ikke helt optimalt. I kan godt høre der er lidt skratten i min lyd. Og det er jeg ikke forbløffende glad for, men det er min mikrofon, som der leger og spiller sjove spil med mig. Jeg får måske snart en Blue Snowboard i stedet for. Jeg har min Blue Yeti, men med popfilter. Men Blue Snowboard skulle nok være lidt bedre, har jeg hørt, så det kan godt være, at jeg får min Blue Snowboard snart. Men jeg tænker også på, om jeg optager og lægger videoerne ud i fuld HD. Jeg har fået noget Esbjerg. Nej. Og jeg vil rigtig gerne have, at de videoer, I ser på kanalen, er fuld HD. At all times. Så hvis I går ned på det der lille skruenøgle, eller tandhjul, I kan se dernede, hvor I kender kvalitet, så prøv at se og lægge mærke til, at mine videoer, de er fuld HD, altså 1080 pixels.
Og det er en service, jeg ser færre og færre YouTubere gør, og her er grunden. Det tager alt for lang tid at rende det. Og jeg kunne ikke være mere ret. Jeg kunne ikke give mere ret. Oh my god, prøv lige at se de skilte. Ikke for noget, men ligner de ikke bare de skilte, der er i virkeligheden i Danmark? Ikke for noget? Nå, jeg... Hvor kommer jeg fra? Oh my god, jeg blev distraheret. Kender ikke det? Nå, sådan er det jo. hvad var det, jeg ville snakke om? Nå ja, mine visninger på min kanal. Noget med en subscribe. Så jeg tænker i hvert fald... Okay, lad os gå videre til et andet emne, så kan det være, jeg kommer på, hvad jeg vil sige. Nu må I gerne kalde mig idiot nede i, chatten dernede. Det ser jeg ikke højt tidligt. Jeg synes, det er okay. Jeg er nogle gange lidt af en glemsom person. Honestly. Men jeg bliver også lidt distraheret, som I kan se. Nu sidder jeg og kører bil også, og det skal man jo også tænke på. Det er jo også, videre fra et firma, jeg kører på. Med dig, tror jeg. Hvad for et firma kører jeg for? Nå ja, jeg kører sgu da for mit eget. Ja, okay. So be it. Yeah. Vi har stadigvæk 765 km igen. Hvad skal vi snakke om? jeg bliver fristet til at timelapse noget af alt det her footage. Yeah. I do. Men stadigvæk, altså... Det vil jo bare være spild af tid. Det går ikke noget, der bliver de der pinlige... Oh, nu begynder det egen. Det går ikke noget, der bliver de der pinlige tavsheder, hvor jeg ikke rigtig siger noget, fordi jeg ikke har noget at sige, vel? Fordi det kommer nok til at ske på et andet tidspunkt. Altså, hvad fanden skal vi lave i 12 timer indgame? Altså... Onsdag klokken 4 om eftermiddagen? Okay, ja, jeg forstår godt, det er sådan et... wow, sikkert uvær. Jeg forstår godt det, at det måske kan være lidt kedeligt at tage sådan en lang tur. Men det gode ved det her spil, det er jo netop, at det er så langslået. Fordi når man sådan kører, som vi gør nu, det regner, og det er et ufedt vejr, og vi kører bare mod et eller andet by nede i Belgien, så er det, man oplever goderne ved spillet. De langtrukne ture, de lange veje, og de realistiske environment. Prøv at se, hvor realistisk Danmark er. Nu så vi de der små detaljer. Som de danske vejskilte. Altså, wow, hvor mere realistisk kan det blive? Og hvis I nogensinde har set de videoer, hvor jeg kører til København, eller derover af på Storebælt, det er fantastisk. Altså, jeg føler virkelig, som jeg har en søster, der bor i København, og jeg føler virkelig, at jeg virkelig kører derover, fordi at det er jo det, jeg kender fra, når vi kører derover. Nu tager jeg som regel toget derover til hende, når jeg skal alene derover, for jeg har ikke noget kørekort endnu. Men den dag, jeg har kørekort, okay, vi kører der på stærkt. Også lidt mærke til. Okay, men der er ingen biler på vejen. Just saying, så gør ikke så meget. Men lidt, er vi ikke i en eller anden form for by? Jo, det er vi. Vi er... Nu kommer vi ind i Tyskland. Se, det! Så er det Tyskland. Nu må vi så køre 60. Switching! I have honestly no idea where I am. Men vi har sådan, mig og mine forældre, vi har haft i hvert fald sådan en årlig tur til Harzen, og der kører vi også den der vej over. Fra Esbjerg og den der vej ned, og vi skal til Harzen. Harzen, det ligger, hvis vi tager... det var bremsen! Det var ikke smart. Nu skal vi løbe fart igen. Det var godt nok ufedt. Nå. Hvis vi nu tager mappet her, så ligger Harzen her et eller andet sted. Lidt op end Frankfurt. München. Ikke så langt op. Her omkring, måske. Der var der Mahem, Luxembourg, Metz, jeg ved ikke, lidt her omkring. Så vi kører jo faktisk i bil hele vejen herfra og dernede. Og det tager... hvad tager det? Det tager 7 timer i bil. Og det er en ret lang tur. Vi tager så ikke så meget til Harzen, men jeg sidste gang, jeg var der, det var med mine forældre og nogle venner. Og det var da skide hyggeligt. Vi boede på sådan et skihotel. Vi boede vist på det hotel, der hed Best Western. Ret godt hotel. Det var faktisk ret hyggeligt. Der var også noget morgenmad og sådan noget hver dag. Jeg var ude og stå på ski, det kunne vi vælge for. Så var jeg ved at tage min søsters liv på en kælk. Jeg tror virkelig, hun troede, hun skulle dø. Skræk i hvert fald på den måde. det var tider. Jeg havde sådan en silikonebehandlet kælk. Og så kælkede vi ned af løjpen.
pisse lidt over. Det var bare tider. Er det ikke bare fedt med sådan noget skiture, og det er bare så hyggeligt. Det er livets gode og sådan noget. Jeg er der mere tilfreds dengang, vi skulle for eksempel til Minecon. Vi skulle nemlig til Minecon i Florida. Det var fantastisk. Det er første gang, jeg har været i USA, og jeg har altid gerne ville til USA. Jeg glædede mig rigtig meget til at tage til USA. Og da vi så skulle afsted, der tog det sådan, ved ikke, 8-8 timer. Måske 9 timer i et fly. Men i virkeligheden så tog det kun en time, fordi vi tog afsted klokken... Hvad var det? Vi tog afsted klokken 15, og vi var der klokken 16. Noget i den stil. Så i virkeligheden så havde jeg ekstremt jetlag. Men jeg var ikke en af de personer, der var særlig meget påvirket af det. Måske... lige nu er jeg i hvert fald træt. Måske så hænger det sammen med, at... jeg er natteugle, og jeg er som regel sent deroppe, og jeg sover også lidt i flyet, og jeg bliver ikke træt, sådan som alle andre de gør. Og så derfor var jeg ikke rigtig sådan den store træt. Vi lejede af en autocamper, og så kørte vi rundt. Jeg fik dog en god nat søvn næste nat. Men så kørte vi rundt den her autocamper, vi kørte ud til Key West, og vi fik min Key Lime Pie. Vi kørte lidt vejen tilbage igen. Det var en ret lang tur. 3 timer ud over de fucking bror. Wow. Jeg mener, hvis vi overnattede en nat på Grassy Key, så ligger det ud. Så tog vi ind til Orlando. Var lidt rundt. Hyggede os lidt. Havde en god tid. Det var bare tider. Tro mig. Så vi kører så stærkt. Så det var skide fedt, så tog vi jo til det her Minecon. Altså, som sædvanligt er det jo en oplevelse, der vinder. Nu må vi køre stærkere. Det var en kæmpe oplevelse, vi kom jo ind, og vi oplevede Minecon og panelerne, og det var skide hyggeligt, så vi hjem igen. De der 9 timer i fly. Men jeg kom nu hjem og lavede min video op på nettet. Den tog man godt imod. Det var rigtig fedt. Og ja, for dem der er nye på min kanal. Jeg har været til Minecon 2 i træk. I kan se videoerne på min kanal, hvis du søger efter Minecon. Easy as pie. Jeg ved ikke, hvorfor man siger det. Det siger jeg bare. Men lad os fokusere på turen lige hurtigt. Vi har 650 km tilbage. Og lige nu, der er vi lige her forbi Padborg her, eller vi skal hele vejen herud på den samme vej. Ud til lige... Oh god! Altså, i virkeligheden, så vil det her jo ikke tage 12 timer i... Der er en slightly mistake i tidsintervallerne herinde på spillet, fordi i virkeligheden vil det ikke tage 10 timer, det vil tage 6. Om sådan 3. Og det vil det fordi, at... måske 7. Det er fordi, at... roughly, så siger man, at 100 km svarer til en time. Det er også derfor, det tager 3 timer at køre fra Esbjerg til København. Fordi der er 300 km. Bum. Altså, det er sådan, man plejer at gøre det. Hvorfor kører vi så langsomt sådan der? Så i virkeligheden, så vil det tage meget, meget mindre. Men det kan godt være, at vi skal overnatte på sådan en... Jeg gaber dig lidt i dag. Sådan en bed and breakfast. Der skulle jeg være inde i nærheden. I kan godt se, for dem af jer, der kender spillet så godt, så kan I godt se, der ved siden af min benzinmåler. Der er der sådan en lille billede af en seng. Hvor er der bare en skarp, jeg læser jeg senere. Der er der sådan en lille billede af en seng. Det betyder, hvor trætte vi er. Og det har noget at gøre med spillets in-game køre-hvile-tid. Og det skal vi overholde, for ellers så får vi bedre. Så, når den bliver rød, og ham manden inden jeg spiller, han begynder at gabe, som jeg gør, så meget lige nu. Så skal vi finde en resterplads og køre ind og holde og sove. Og problemet med det kan godt være, at vi kan nok godt komme til at aflevere over tid, men vi har som regel, når det er 12 timer kørsel og sådan noget, så har vi som regel, i hvert fald ikke kun en dag til at aflevere, hvad skal jeg sige. Vi har nok et par dage. Så det skal nok ikke blive et problem. Vi skal bare vente indtil den bliver rød, før vi gør det. Så lad os prøve det, shall we? Jeg skal lige huske at blinke forkert vej. Det husker jeg.
og hvad jeg skal lave den der om. Ja, det skal jeg nok. Jeg prøver lige at lave min indstilling om, så prøver jeg lige at gå ind i min tastatur. Og så den der hedder venstre blinklys, den skal så være til knap 5. Jeg laver lige den her til å, fordi at sådan der, bum. Så skulle jeg gerne bytte det rundt. Lad mig lige teste en gang. Yes. Vi skal huske blinklyset. Der var min første video, der var en masse folk, der punkterede, eller i hvert fald en, der punkterede det, og så fik han nogle likes, så ja, der var en masse folk, der punkterede det. Og jeg skal virkelig huske det, fordi når jeg skal ud sammen med et kørekort, er det monster vigtigt at huske det her. Det er det altså. Jeg skal jo snart til at tage kørekort, så jeg håber, at det bliver en succes. Det håber jeg virkelig. Det bliver der. Prøv at se lige i morgen. Er det ikke fedt? Kører om morgenen. Kan jeg også lukke mit lys. Det regner heller ikke mere. Så. Sikkert godt vejr det er nu. Sikkert også koldt udenfor. Der er jo en in-game årstidssystem, som man kan lægge mærke til, hvordan... Naturen forventer sig gennem årstiden. Hold da op, jeg er træt. Nej. Jeg er faktisk slet ikke træt. Jeg gaber bare meget, når jeg snakker. Der har en tendens, at det er ikke så rart, når jeg optager. Specielt ikke... Ja. What the f... Kunne du ikke se, at jeg blinker, din idiot? Fuck, en idiot. You jerk. Ej, det var min skyld, det der. Nå, i Hamburg. Congrats. Nå ja, det var Hamburg. Så er der kun 600 næsten kilometer tilbage. Det godt være, at jeg lige kørte smut ind i Hamburg for min bil opereret nu, når ham der, han fucking ødelagde den. Dumme svin. Undskyld mit sprogbrug. Jeg er bare så irriteret, når folk de gør sådan noget, fordi at A'en inde i det her spil, ikke, er ikke just sådan, som den ville være i virkeligheden. De spillet er programmeret til godt at kunne se, når man blinker, men de har en lang reaktionsevne. Så jeg skal blinke lang tid, før jeg gør det, jeg skal, så jeg skal virkelig holde øje med min GPS, hvornår vejene indsnæver sig og sådan noget. Og så håber jeg også lidt, at jeg får en afkørsel lige om lidt, så jeg kan komme ind i Hamburg til den, på den der reparationsstand. Oj, hvad sker der for min... Har jeg kommet til at trykke på noget, jeg ikke skal trykke på? Yes. Oj, det har jeg sørme også. Og det er bare en bakke, eller hvad? No. Prøv at se, hvor skød min bil er. So it is, I guess. Så so det. Jeg skal lige se her, fordi at vi kører fra igen. Jeg skal lige se om Hamburg og Bremen den vej, fordi jeg vil gerne køre her. Den beder mig faktisk også om at køre her. Perfekt. Der må vi kun køre 50 km i timen. Righty then. Her skal vi ikke blinke. Det bør vi ikke. Okay, whoops. Hvad sker der for min bil? Og det er fordi, at vejen er for snæver. Alright. Lad os lige se, hvor vi skal køre af. Lad os lige tage et hurtigt kig. Vi skal køre derop, for kommer vi ham på os. Lad os lige vente til bilerne, der de er passeret. Coca-Cola. Den forsvandt ud i den blå luft. Hvad sker der for de biler? Jeg tror, der er en fejl i spillet et eller andet sted, fordi at bilerne, de forsvinder, når de... Kan vi bare køre? Okay. Jeg ved ikke, hvad der skete. Jeg tror, det er, fordi jeg blinker eller sådan noget, og A'en ikke rigtig kan finde ud af, hvad den skal gøre ved det. Det kunne være, at det er det. Tvivlsomt. Men det kunne stadigvæk være det. Nå, så må vi jo bare køre. Så jeg skal lige se, fordi jeg skal rundt i den her rundkørsel for at komme derop. Jeg skal jo koncentrere mig lidt, så jeg kan komme op til det der reparationssted i Hamburg eller andet sted. Og det er faktisk en monster stor by, det her. Lidt større, end jeg havde regnet med. Det der, det var uansvarligt af mig. Hold kæft, hvor var det uansvarligt af mig. Det kunne nemt være gået galt, det der hov. Det var kantstenen. God, det kunne nemt være gået galt. Det skal jeg lige tage vare på. Og jeg kom rundt i rundkørsler på den der måde. Det der, ikke? Det var faktisk pænt åndssvagt. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gjorde.
Men ja, man er high tænder, når man kommer til en rundkørsel, så man skal altid huske at stoppe. Og, men jeg kan godt se, hvad min fejl er, så ingen problemer. Jeg skal bare ordne det. Jeg skal bare sørge for, at det ikke sker. Så går det nok. Okay. Ikke grøn, ikke rød, ikke rød, ikke rød, ikke rød, ja, okay. Tak. Jeg skal, nej, det skal jeg ikke. Jeg skal skulle lige ud, fordi jeg blev forvirret for GPS'en, og nu begynder jeg at vende om. Det vil jeg også godt. Men jeg skal først lige herover og reparere min bil, fordi at der var en, der kørte ind i den. Og ja, hver gang der er en tosse, der kører ind i os, eller vi kommer til at køre ind i noget, og bilen går i stykker, så skal jeg finde den nærmeste by og få den repareret. Ellers så kommer det på min regning til sidst, og det er ikke sjovt. Så pointen er, at min chef dækker udgifterne fra reparationer, og det kommer ikke af min løn. Men hvis nu, at jeg ikke får det repareret, så kommer det af min løn. Så det skal jeg sørge for. Selvfølgelig sørge for, at det mener du ikke. Idiot, altså prøv at... Ikke for noget, men har du ikke øjne i hovedet? Du må ikke køre der. Det var en bil, der kørte over fra den anden vinkel af. Det var for, de havde rødt. Nå, lad os lave en fuld operation. Det vil koste os hvad? 2.000? Ja. Okay. Okay, lad os vende den her skrummel og komme hjem af. Nej, hjem af, vi skal bare omnå Leech nu. Seriøst? Hvem har sat den der? Ikke just en smart tanke, tror jeg. Nå ja. Så det er jo okay, vi skal bare rundt her, så skal vi den anden vej ud igen. Vi er nødt til at holde kø her. Det er lidt et åndssvagt sted at holde kø, fordi hvis der kommer nogen der og holder kø, så er vi ret screwed. Men det gør der ikke, så vi kører bare. Okay, jeg skal lige huske, at min blinklys tændt endnu, fordi det ikke er drejet endnu. That did it. Probably. Okay. Fair enough. Vi skal se, om vi kan huske blinklysene. Også på motorvejen. Det er yderst vigtigt, vi nåede lige at komme over. Okay, jeg tror, jeg er lige ved at være ude i byens kaos her. Oh, der er rødt. Fedt. Probably. Okay. Ja, yeah, okay, vi kommer ned på motorvejen igen. Ikke værst. Super, jamen ingen problemer. I think we're good to go. Yes. Alright. Og som I kunne se, så husker jeg rent faktisk blinklyset. Jeg er ikke bare stolt af mig. Nå, lad os komme i gang. Vi kan finde noget at snakke om, og så kan vi komme ned på motorvejen. Vi vender lige med at starte en sludder, indtil jeg kommer ned på motorvejen igen, fordi at det er ret stressende heroppe. Jeg skal lige huske at tænke over, om min GPS leder mig hen og sådan noget. Men jeg tror, det er mest lige ud af landevejen, når vi kommer dernede. Er det 7'eren eller noget? Nej, 1'eren er det, vi skal ned på. Vi kan åbenbart selv bestemme, hvordan vi kommer derned. Fint. Så drejer vi bare her. Så kan vi komme derop. Det er den motorvej, der er der. Det er der, vi skal op. Ja, okay. Kom så. Den der lastbil der, den er ikke just hurtig. Hvorfor må vi køre 40 km i timen? Det er en underlig fart. Er nogen af jer, der har været i Tyskland, der ved, om når man kører op af sådan nogle afkørsler, om man skal køre 40 km i timen? Eller hvordan hænger det sammen? Jeg tror faktisk heller ikke, man skal blinke for at komme derop. Men lad os se, hvor meget ud af landevejen der er nu. Nu skal det bare køre direkte ud af. Super! Ingen årsag. Så kører vi. Så kører bussen, så krosser der lastbilen. Yes, yes. Det er lidt en lang film, vi skal optage i dag. Det er det. Jeg håber selvfølgelig ikke, den bliver for lang. Ellers så må jeg jo cutte nogle af de pinlige tavsheder ned. Det kunne godt være, at jeg ender med at cutte hele det, der skete inde i byen. Fordi at det er ikke sjovt at kigge på. Nå, jo lidt. Vi failede miserably derinde, og folk de godt se, når en gavet lastbilchauffør herinde, han failer. Så don't worry, vi kommer nok ikke til at cutte det der dag. Nå, der er en by, der hedder Syd. Hold op. Så ikke navn. Ja,
Yes. Vi kommer ind på den rigtige motorvej her. Det er lidt, det er ret mange motorveje, der er her faktisk. Det er quite a sight. Det er en rimelig stor flætning, der er herude, så jeg tror ikke, jeg har været en del af en flætning så stor, like ever. Efter, hvis det så er, så ved jeg heller ikke, fordi at, det er jo som regel mine forældre, der kører til Harzen og sådan noget. Men det er oppe i et bjerg, så det er jo nogle snod veje, og ikke hele tiden motorveje og sådan noget. Det er lidt træls. Men det her, det kører nu okay. Det kører nu okay. Nå, det ser ud til, at vi bliver skærmet ned til en 4-sport motorvej. Og det sjove er jo, når vi kører på sådan nogle 3-4-sport motorveje her, så ved jeg faktisk ikke rigtigt, hvor jeg skal køre og ikke skal køre. Jeg plejer bare at køre det midterste spor, fordi det er midterste spor. Men er der nogen af jer derude, der ved, hvad reglerne faktisk er for, når der er en 4-sport motorvej, hvad man så gør? Fordi at det vil jeg gerne vide, så jeg selvfølgelig gør det rigtigt. Om ikke andet, så kan det godt være, at jeg lader det i køreskole, men det kan godt være, at jeg ikke gør, fordi der er ikke så mange 3-sporede motorveje i Danmark. Jo, den der går over Storebælt er, vist nok. Men jeg kender vist ikke andre, og jeg kan ikke huske, hvilke folk der gør der. Så jeg vil gerne vide, hvad det er, man gør på en 3-sporet motorvej. Ja, men vi er der kommet på motorvej igen, så lad os finde noget at snakke om. Anyways. Nu skal jeg først lige se, om autopiloten er tændt. Det ser ikke sådan ud. Jo, den er bare for lav. Det er flot. Jeg skal op 80 km i timen. There we go. Nå, okay. Lad os finde noget at snakke om. Lad os finde ud af, hvornår vi skal ind og sove herinde. Fordi at der er noget her, men det er nok ikke det værd. Jeg tror først, jeg gør det i aften. Lige nu der er klokken 8 om morgenen onsdag. Det betyder altså, at der skulle gerne være 8 timer. Ja, til vi er der. Kan vi nu at sove i ikke 8 timer? Det kan vi ikke. Vi kan ikke være vågen i 12 timer. Og det siger køreviljeloven også, vi ikke må. Så vi skal finde et eller andet sted, vi skal ind og sove. Og jeg tror ikke, jeg gør det nu. Jeg tror, jeg gør det ved næste rasterplads, vi kommer til. Nu kan jeg jo ikke nå at gøre det her. Vi skal ikke komme over det spor. Så. Det reparerer jeg ikke. Det der, ikke? Det der, ikke? Det var langt fra min skyld. Det var langt fra min skyld. Jeg holdt mit spor, og der var et eller andet, der købte røven på mig. Det kan jeg sgu da ikke gøre for. Okay, jeg guess, vi er nødt til at finde et sted, vi kan komme ind og reparere det også. Fucking shooty. Fucking ah! A1 i det her lortespil. Sgu ikke altid det med mig det samme, som jeg vil. Det er det der en lang kørsel, vi kører. Det ser ingen. Jeg har aldrig kørt en tur så lang i det her spil. Jeg håber selvfølgelig, det går. Kassel. Jeg ser det skilt deroppe. Det siger 120 km i timen. Og overhaling med lastbil er forbudt. Så det må vi ikke. Så det må vi nok ikke. Okay. Vi bliver vores spor. Så går det nok. Bremen den vej. Der skal vi gå. Vi skal heller ikke til Dortmund. Så vi kører bare lige ud. Vi skal... Den lille søde by, vi skal over til, den ligger... Nu er vi... Danmark er her. Vi er her. Vi skal være derovre i League. Tror jeg, det udtales. Tror jeg. Hvis nogen, der kan udtale bedre, så er I velkommen. Yeah. Welcome to the truckers world. Jeg tror, at det kunne blive lastbilchauffør. Jeg tror, det er et chilling job. Man kører bare rundt herude på motorvejen og oplever noget. Men man oplever noget, ikke? Altså, smukke omgivelser. Fantastisk verden at udforske med at køre rundt om. Det vil være godstand, og det kunne være en sjov ting at opleve. Jeg har hørt, at det skulle være lidt svært at få et lastbilkørekort. Og lidt dyrt måske også. Men om det er det værd? Og så skal man også købe lastbiler og sådan noget. Det skal man også til at spille. Jeg har ikke engang købt min egen lastbil. Det koster noget omkring de her 100.000. Jeg har købt 35 af dem. Ups, det kan være, at jeg skulle betale lån i banken. Det tror jeg faktisk godt, jeg kunne betale af. Hvis jeg kører nok ture, og hvis de er lange nok. Jeg tror måske allerede, jeg kan købe min første lastbil i næste video, hvis vi er heldige. Ja. Det kunne godt være, at jeg gør det. Med et banklån selvfølgelig. På de der 100.000, så har vi jo de der 40-50.000 selv, som vi optjener ved at køre leverance. Så skal vi bare med det samme ud og køre en leverance, for ellers så har vi et loss. Det er ikke sjovt.
Og så vil jeg gerne se, om jeg kan få et hovedkvarter i Danmark, fordi der kører vi ret meget. Jo. Jeg vil specielt gerne have det i Esbjerg, fordi der er en havn, så kan vi komme over til køre i UK i Storbritannien. Det skulle gerne være et godt sted at køre, håber jeg. Skal vi se, om der er om der kommer et eller andet truckstop i nærheden, hvor vi kan komme ind og sove. Vi kommer til Onsbøk, Bremen, der var ikke rigtig noget. Det nærmeste sådan rigtig truckstop, det viser mig ikke, hvor der er. Det nærmeste truckstop, jeg ved, er det helt andet. Ja, vi prøver. Der er i hvert fald en tank, om der er en... om der er et sted, vi kan sove også, det ved jeg ikke. Så er vi efter, hvor mange. Der er kun 6 timer. Jeg er not sure. Jeg tror måske, at jeg skulle i hvert fald gerne komme derned og kunne overnatte. Bare en nat. Det skulle i hvert fald gerne være muligt. Det er lidt en lang tur hele over i det sydlige Tyskland, helt ned i en lille league, et andet sted. Wow. Wow. Det er faktisk godt sygt procent i træer og græntræer og sådan nogle ting, der er her. Det er faktisk ret pænt, ret smukt. Godt område. Det er også det er ikke et mærkeligt sted, at blive sendt motorvej. Der er jo ingenting herude. Nogle gange undrer jeg mig over, dengang der ikke var motorvej fra sådan nogle steder. Hvad var det så? Hvordan kom folk så fra A til B? Honestly, I have no idea. Hvor mange vi skal gøre? Det kunne være sjovt at vide. Okay. Hvad skal vi køre over? Se hos bakspejl der, om der kommer nogen. Det kan godt være, at vi må undlade at køre ind og reparere vores 1%. Fordi det kan godt være, at vi ikke når. Det kan også godt være, at vi skal tanke næste gang, vi kommer derover. Vi er også ved at tørre på brændstof. Tro mig, hvis I følger mig med min... Nogen grund til at stoppe midt på motorvejen. Okay. Fra 1-3%. Og ja, og $400 i bøde. Nej, 400 euro i bøde. Fordi der er en fucking tart, der stopper ud midt på motorvejen. For no fucking reason. Så er der en jerkass, der kører op i mig, eller hvad? Nej, det er min trailer, der svinger over i ham. Fuck. Oh my god. Okay, nu kan jeg godt mærke. Hvis jeg skal få noget ud af det her nu, så skal jeg ind. Så skal jeg reparere lastbilen nu. Når man kommer op på de der 10%, mens, så skal man reparere lastbilen for at få noget ud af det. Oh god. Og det er ikke engang mig, der kører dårligt. Dang. Jeg er en af det her spil. Hvorfor stopper folk ud midt på motorvejen? Tell me! Er der nogen speciel grund til at stoppe ud midt på motorvejen? Fordi så vil jeg gerne vide den. Guess not. Oh god, okay, der er stadigvæk langt derover. Stadigvæk for langt derover. Ja. Lad os se. Måske er der noget herinde i byen. Skal vi køre ind? Nej, vi kører bare. Vi må komme over til den der tank på et eller andet tidspunkt. Men vores køre-hviletidmeter, den går lidt amok lige nu. Det er måske lidt træls. I don't know. Jeg vil lidt ønske, at man kunne trykke på de her forskellige knapper derinde på... Xbox. Jeg ønsker, man kunne trykke på de forskellige knapper derinde i en slags spil. Det er sejt. Kan man jo nogen simulere spil. Onsbøk var sygt. Det her, det må jeg ikke. Jeg vil gerne lige indrømme en ting. Jeg må ikke køre der. Det var, fordi jeg var for langsomt med optrækket til blinklys. Og det beklager jeg meget. Amsterdam. Ja, der skal vi i hvert fald ikke over endnu.
Hey, wenn nicht Ayagi. Oh, ey. Der ist smart, der. Den er det kunne jeg ikke rigtig gøre for, eller så er jeg kommet til Amsterdam. Nogle gange i det her spil her, der er man nødt til lige at blæse på, hvad folk de... Ham der, ikke? Hans lov i sådan nogle tilfælde er faktisk, at han skal holde tilbage. Men, altså, det er jo klart, at de ikke programmerer det ind i det her spil, for det ville jo være for svært. Men virkelig lov siger faktisk, at han skal holde tilbage for mig, når jeg er ved at køre forkert på den måde. Det er der bare nogen i deres spil, der ikke gider. Så må de føle konsekvenser. Jeg gider selvfølgelig ikke til Amsterdam og tilbage igen. Så bliver videoen sgu for lang. Det må jeg indrømme. Okay. Amsterdam. Og Groningen, der skulle jeg se, om jeg kan komme mappet her til livs. Tæt på. Der kommer snart et truckstop. Det var samme inden spillet, by the way. Det er fordi min køre-hviletimeter, det begynder at være i det røde felt. Det kommer det i hvert fald lige lidt. Og hvis det kommer i det røde felt, så skal jeg bare ind og sove det nu. Så jeg har på fornemmeren, at jeg skal holde ind på den her tank, hvor den kommer. Ja, der er et sted, hvor jeg kan sove. Super! Hvordan kommer man af til den? Ham der er noget, der er tilbage. Det er sådan, at det skal være. Man skal bare lige gøre det i god tid. Yes. Okay. Lad os tanke. Liter. Der er total literpris. Dieselpris. Og det er egentlig ret dyrt. Sådan er det. Så kører vi de her over bagefter. Og de nu efter til brændstof. Yes. I know. Og kom vi ikke. Er der nogen grund til, at vi ikke må sove? Sådan lige. Sådan der. Okay, nu bliver den lidt sen. Uh-oh. Altså vores ting, alle de her ting der vi skal have, de er dækket. Men vores største problem nu, det er at vi muligvis kommer lidt sen til vores leverance. Vi har 4 endgame timer til det, så vi kan godt komme derover på 4 endgame timer. Kør lige her i deres spor, indtil vi kommer op i fart. Hvor langt er vi tilbage? Vi har så langt der tilbage. Faktisk en del. Det er faktisk specielt meget. Dang. Det er mere end herfra, hvor jeg bor, til København. Og så er det faktisk lige før, det kan være halvvejs tilbage igen. Det er måske lidt træls. Det må vi leve med. Så må vi jo prøve at levere til tiden og levere til i en fornuftig stand. Det kan vi så ikke, fordi vi er skadet 4% på grund af de der fucking biler. Jeg tror, den største fejl, der sådan var, det var ham der, pikhud, der stoppede midt på motorvejen. Men det er der ikke rigtig nogen, der gør for. Se, vi kan komme ind henover. Der skal vi hen. Vi kører. I det mindste spor ser det ud til, vi kører lige nu. Super. Så vi har stadigvæk 3 timer tilbage nu. Okay, nu er det efterhånden ved at være honorabelt. Yes. Awesome. Lad mig holde en lille tavshed, så kan I nyde udsigten lidt, mens jeg finder på noget at snakke om. Shall we? Yes. Så er der 3 timer tilbage. Super. Det gør en lille summen i baggrunden, så min blæser står tændt. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg skal slukke den. Men
Altså, man har brug for lidt gennemtræk herinde. Jeg kunne faktisk også brug for mit vindue. Jeg kunne godt gå ud og åbne mit vindue lige nu, men det ville være fucking uansvarligt, fordi at motorvej er nødt til at holde min plads, desværre. Nå, nu er vi kommet op på 45'eren. Det ser ud til, at vi snart vil være i Belgien. Dulzburg. Ja, vi er helt klart snart ved at være i Belgien. Så vi skal bare gøre. Jeg tror, at den by, vi skal over i, det er den første by, man kommer til, når man er i Belgien. Det skal ikke være et problem. Ja, nu skal vi i hvert fald, nu er der for gode tegn, fordi nu skal vi dreje af herover. Der er en afkørsel, vi skal af på. Hvilket jo er super duper. Lige den der. Hvad siger afkørselen? Düsseldorf og Kølen. Wow, nu skal vi lige ikke tage bådet. Düsseldorf og Kølen. Vi skal ikke mod Kølen, og vi skal ikke mod Düsseldorf, men der er sikkert et eller andet motorvejsafkørsel mere, vi skal tage, for det er altså også en motorvej. Nej, det er det ikke. Der er et motorvejsslutskilt der. Det er en, jeg vil tro, det er en landevej. Nej, det er en motortrafikvej. Der det er. Så super. Vi skulle gerne ankomme torsdag kl. 00, eller 022. Det skal nok passe. Vi skal dreje herover igen. Lad os se, hvor meget vi er. Okay, vi kommer op på 4'eren her igen. Et lille kort stykke, indtil 4'eren slutter over Elite. Ja, det skulle godt. Det skal nok gå. Det kan godt være, at vi lige skal køre på den by, der kommer her til på vejen lige for at berede vores lastbil igen. Jeg ved ikke, hvad det er for en by, men det er en by i Tyskland. Så meget ved jeg da. Hvad siger det skilt derovre? Det siger lysregulering. Indeed. Lysregulering. Den skal vi også stoppe på. Vi skal faktisk over i den her vejbane. Yes, yes. Så kører vi. Yes, yes. Fanden, så er det bare ud af. Det ser ud til, at der er noget vejarbejde, ser det ud til. Det kunne godt blive et problem. Ej, det er fint. Vi kan godt komme over på vejarbejde, kan vi ikke det? Jo, men ikke. Ej, det er ikke slemt. Det er ikke slemt. Nogle gange så er der vejarbejde af kranvogn og sådan noget over banen og sådan noget. Det er ikke så sjovt, men det var det ikke. Der er kun 2 timer tilbage. Fuck en køretur. Jeg tror det er min livs længste køretur. I promise you guys, at hvis jeg skal lave en køretur så lang igen, så gør jeg den off camera, fordi det er simpelthen for langt til en video. Jeg vil gøre de små ture on camera. Promise. Så skal jeg bare ikke have opgraderet min langturskørsel ret meget mere. Så skal jeg mere opgradere de andre. Jeg tror, vi stiger level for det her. Der er no way, at vi ikke stiger level for det her. Lad mig lige se, hvad gang vi er. Når vi kommer derind til, så skal vi køre lige ud. Vi skal ikke dreje der. Det skal vi huske på. Vi skal køre lige ud, fordi vi skal derind. Der er en reparationsteknik op der. Det. Episk. Der er en nyskrivning igen, eller hvad? Nej, bare skarpsving. Okay. Bare skarpsving. Det kan vi godt over til. Det kan vi godt handle. Der er vist 2 lige her efter hinanden. Nogle gange så drejer og krummer vejene så lidt. Jeg ved ikke, hvorfor de ikke bare kan være lige nogle gange. Det er virkelig dumt. Men jeg tror bare, det har været for at finde det rigtige sted, hvor den skal gå ind henne. Og hvis der er flere steder, den skal gå ind henne, så kan man lave et kryds. Sådan er det. Det nyder de også godt af herovre, kan jeg se. Der er et kryds. Det er der, vi skal køre lige ud. Fordi vi skal over i den her by. Hvordan kommer vi tilbage, når vi er over i den by? Vi kan køre ud her, og så kan vi køre ned. Super. Der er bare et problem. Men hvis den her vej, den kører oven over den her vej, så tager vi den her vej ned. Det går tydeligt på det, at det er en bro. Så vi tager den her vej ned bagefter, og så kører vi bare ned på vejen. Episk. Eller vi kunne køre lige ud. Nej, det kan vi ikke. Man kan stadig ikke komme derover, men det er, hvad jeg kalder en omvej. Så vi kører til Düsseldorf, og det er Kølen. Ah, okay, det er den by, jeg sagde, vi ikke skulle til. Den skal vi til. Vi skal køre til Kølen.
Så kan jeg prale med, at jeg har været i Köln. Sådan omkring Düsseldorf. Jeg skulle langt ned i Tyskland. Just saying. Vi er allerede for sent på den. Det her, det kommer til at stå på vores regning. Lyriks og Düsseldorf. Vi kører bare. Fedt. Jeg vil måske gerne køre med nogle giftige væsker eller sådan noget, fordi det får man åndssvær mange penge for. Der må man bare ikke køre galt så mange, så meget som vi har gjort i dag, så jeg håber, at vi kan køre en kort tur med noget brændstof. Noget diesel eller noget benzin, vi kan være sådan en tankvogn, eller cement, og så hvis de er store blandere bagpå. Dem, det kan altså også betale sig rigtig mange gange. Køling fundet. Der kan vi også starte nogle jobs fra og sådan noget. Jeg foretrækker nu egentlig at køre Danmark, sådan lige til at starte med. Fordi at det der, jeg er mest velkendt. Det der, jeg føler mig mest hjemme. Ja, det er nok en forhandler eller sådan noget. Nej, det er et jobcenter. Fedt. Kan den der blå gå an? Nej. Okay, så må vi bare køre. Vi skal dreje her. Det er der grove, som jeg finder rundt i Tyskland. Jeg håber, at min serie her har inspireret jer til at lade bare være tændt for lyskortstrækker. Jeg håber, at min serie er inspireret til købspillet selv, for det er altså et godt spil. Reparation. Reparer. Okay. Lad os lige se, hvor vi skal køre ind af. Vi skal... det var den forkerte. M skal vi trykke på. Nu skal vi køre... Når vi så kommer ud af frem, så skal vi køre lige ud. Fint. Det gør vi. Der er den der lastbil, der altså holder vejen. Nej. Den kører vi ikke ind i. Det vil jeg ikke sætte pris på. Beans. Så kører vi ud igen. Det er lige jo galt, det der. Super. Så skal vi egentlig bare køre lige ud af. Så, nu har vi været i Köln, vi har fået repareret vores lastbil, vi har fået kørt galt på gangen, vi har kørt rundt i hele Tyskland, vi har kørt helt op ad syveren, hele vejen herop. Kæmpe tur på 12 in-game timer, helt afsindig åndssvagt. Vi kan sgu køre fart, bare holde den her måske. Og nu der er vi på vej ud af Köln for at komme til ikke mindre end Negel, eller hvad den hedder, jeg kan ikke huske det. For at aflevere en masse ost, som sikkert også er blevet for gammelt nu, eller muggen, eller hvad ost nu bliver. Og få vores penge og komme hjem igen. Vi har base i Berlin, men jeg er ikke for glad for den base. Jeg ville rigtig ønske, at jeg havde fundet en måske lidt anden base. Base, der var lidt nemmere at komme til. Måske Danmark. Jeg ville gerne have haft en base i Danmark. Men vi kan altid købe en bygning i Danmark, når vi får penge nok til det. Det er det gode ved det spil. Vi kan altid købe det. Vi kan altid købe det. Altid. Så vi kan bare følge GPS'en. Det er den motorvej, der er der, vi skal op på. Frankfurt. Oh, thank you. Jeg skal bare herop. Pister. Jeg skal bare, vi glemte blinklyset, det er flot. Vi glemte blinklyset, men det er den video, jeg har lavet med ETS2, som jeg har haft flest gange, hvor jeg har husket blinklyset i. I'm proud of myself. Og jeg er... Så jeg er virkelig stolt af mig selv. Det er jeg. Undskyld at jeg larm, det er mig, som der banker ind i bordet bagved mig. Jeg har sådan en sådan bord, der står lidt tæt på mig lige nu. Lidt irriterende. Så ankomsten skulle være snart forud. Tænder lyset igen. Åh, du godeste. Det her ikke, det har været noget af en tur. En af den længste tur, den officielt længste tur, jeg har taget i det her spil nogensinde. Og jeg er stolt af det. Jeg har endelig taget en god, lang tur. Vi kører ud i op 18 nu. Så, ej, ikke helt. Det var lige tæt på. Det var lige tæt på, at vi kører ud i op 18.
Så nu er vi på motorvej igen, så skal vi bare køre indtil den her motorvej ender, så det er så dejligt nemt. Det er det. Det er pænt nemt. Så. Yes, yes. Vi kan passende tage en tår af min cola, mens vi kører herud af på den langtårede motorvej. Ud mod den der by i Belgien. Jeg elsker belgisk chokolade. Totalt random thought. Really? Jeg samlede lige min cola op og så sådan, okay, den tager jeg den anden her. Sådan der. Oh. Okay, fedt. Ja, det er rigtig svært om natten at se i spejlene og sådan noget. Vi går med 1. Så skal vi være der 1.55. Det ved jeg ikke. Ankomst. Åh, oh, der er en time tilbage. Ah ja. Okay. Klokken er 23. Fuck. We are on it. Hvad er det? Er det en bro? Det kan jeg næsten ikke se, det er for mørkt. Ja, det skulle gerne være en bro. Hold op. Ja, uden lidt på vores ryg. Okay. Se, hvor langt vi er fra vores destination. Slet ikke langt. Ikke efter hvad vi i hvert fald har kørt hele vejen herfra. Holy, holy moly. Resten af det turen, den er bare lidt lime. Så har vi ikke engang været heroppe før. Truckere, de må godt nok opleve meget i deres liv. Jeg tror aldrig, jeg har været oppe i det her spil. Det her spillet. Heller ikke, mens jeg har set YouTube om det eller noget. Amsterdam. Lige, og vi så vores første skilt til vores by. Sådan. Fjorden, så. Det er den, der går ind i Belgien. Nu indsnæver motorvejen til 2 spor igen, så det betyder nok, at den bliver mindre. Siger du ikke. Fuck det der, det var sådan no shit Sherlock. Hey, motorvejen den indsnæver sig til 2 spor i stedet på 3. Jeg tror den bliver mindre. This is just awesomely brilliant. Just saying. Dem af jer, der har nået til det her punkt i videoen, okay? Oh my god. Hvor meget blev lige skadet? 11% der. Hvad skete der? Så vi ikke gider arbejde mere. Dem er der er kommet så langt her i videoen. Respekt for dem. I er true fans of my channel. Så tager jeg respekt for dem. Every single one of you. Tag mit dybeste respekt for dem. Fuck, der er mange steder, man kan sove herovre. Hvorhen er vi? Ja. Okay. Næsten vil være vejs inde. Vi er i hvert fald i Belgien nu. Det er de belgiske motorveje, sådan her. Hvad spor snakker de? Belgisk? Fuck, jeg lyder dum lige nu! Nå, der kører vi ind i Belgien. Sådan. Yes, yes. On the way. Bruxelles og Liège. Nice. Nice, nice, nice. Jeg tror, de snakker fransk, fordi det stod, der var et fransk skilt. Vi snakker fransk i Belgien. Okay. Så er vi det. Så er vi det på plads. E40. Fedt. Ja, og jeg undrer mig også, hvor E40 blev, når vi i Danmark har en motorvej, der hedder E45. Åh, oh, det er dumt sagt det der. Men stadigvæk, altså stadigvæk. Hvor, har I aldrig tænkt over, vi har en motorvej, der hedder E20 og E40. Hvad med E25? Hvad med E30? Hvor bliver de af? Der er et fly. Hvor bliver de af? Ja, altså. Jeg tror, at vi lige nu der kører i hvert fald på E40, så. Bruxelles. Er det Bruxelles, der er derovre, eller hvad? Skal vi lige finde ud af det? Det er Liège, der ser ud til at være derovre. Ja, Bruxelles, den ligger derovre, sådan midt i Belgien. Gør jeg. Det gør, at vi måske på et tidspunkt bare skulle køre selv, når vi har fået vores lastbil, køre selv over på selv bare for at have byen. Og så kan vi
tage jobs derfra. Jeg gider ikke bruge det der jobs, når jeg bruger det der hurtige jobs. Det er det sjovere, når jeg skal opdage byerne, før jeg kan tage jobs frem. Det er meget sjovere for mig, synes jeg. Meget mere interessant. Så kan jeg se rollen, hvor jeg har været og sådan noget. Det er pretty genius. Okay. League, den vej. Jeg er stadigvæk i tvivl om, jeg udtaler League korrekt. Det gør jeg nok ikke. Avers. Nu kan jeg da udtale. Det er ikke galt. Okay. Vi skal op på den anden, lidt mindre motorvej her. Shoot, vi kører for hurtigt. Vi kører alt for stærkt. Fint. Vi er definitely League nu i hvert fald. Altså officielt er vi nok, men jeg ved ikke sådan internt, om vi er det. I hvert fald motorvejs og indflætning den her. League ser ud til at være en ret stor by, fordi jeg har taget betragtning af, hvor store de bygninger i horisonten rent faktisk er. Kølen den vej. Ah, der er sgu egentlig langt. Vi kommer lige fra Kølen. Nå, okay. Der kan vi se vores destination. Vi gjorde det. Vi kunne lige køre nærmere de der 11%. Ah. Jeg tror kun 1% også. Yes. I'm all over this. League fundet. Yes, yes. Du har fundet jobcenter. Hej nu. Fuck, skal vi køre hen? IKEA. Biler. Hvorfor holder der IKEA last morgen dagen? Åh, vi nåede det. Tilfredsstillende. Seriøst? Lol, vi fik virkelig mange XP og sådan noget for det. Yay! Åh, vi kom sgu næsten lidt 5 for det. Jamen, vi kan få den her. Larsen, værdifuld fragt fik vi. Den er værdifuld fragt. Den kunne jeg faktisk godt tænke mig at få offentliggjort lidt. Men jeg kunne også få offentliggjort alt mit EDR. Skal vi aftale? Ja, jeg forsøger at få alt mit EDR. Altså, EDR det står for speciale leverancer. Så sådan, det er sådan noget som for eksempel, vi ser derovre. Eksplosive stoffer. Gasser. Brandbare væsker har jeg allerede. Brandfarlige væsker. Giftige og smitfarlige stoffer. Og ætsende stoffer. Kan du vide, om jeg kan tage ætsende nu? Og så se, eller hvad skal vi tage? Skal vi tage eksplosive stoffer? De er meget sjovere. Explosives. Det gør vi. Vi kører med sprængstof nu. Som en badass lastbilchauffør. Prøv at se, hvor meget... Skal vi se, meget kører vi? Vi kører 2.000 km. Næsten 3.000 km nu. Wow. Nå, jeg vil like, og vi ses altså næste gang, og I skal have tusind tak, hvis I smukker den her video. Like, comment, subscribe, og så håber jeg, at I følger med næste gang, hvor vi sikkert skal købe vores helt egen lastbil. Vi ses, folkens. Hej, hej.